Det er en mikrogennemgang af, hvordan en vandkraft virker. Det her op, det er søen, vandhanen i det her tilfælde, har en dæmning og et rør. Og når vandet så kommer ned i røret, skaber det kinetisk energi. Og det vil vi så prøve at vise. Så vi sætter røret på, tænder for vandet. Vandet rører ned i turbinen, og turbinen begynder at dreje. Ved at den drejer, kan den skabe energi i en generator.